Velkommen her hos Webterapeuten. Mit navn er Pauline Middleton, og jeg rådgiver mennesker om kærlighed og samliv. Jeg er rigtig glad for, at især kendiser har taget godt imod mit tilbud om Skype sessions. Jeg ved, de har ikke så meget tid, så det er hurtigt ind, og så hurtigt ud igen. Ja, og der er den næste klient. Velkommen tilbage, Thomas. God aften, og tak fordi jeg må komme ind i deres stue. Jo, du er altid velkommen, og som jeg nævnte sidst, så kan det altså godt være dus, Thomas. Hvordan er det gået siden sidst? Kvindekroppen tørster efter ord, en mands ord. Det er derfor, jeg henvender mig til dem her og nu. Den noble ambition om at repositivere kvindens syn på mandens syn på kvinden. Jo, men hvad trænger du til, Thomas? Nok er jeg Blachman, men jeg er også en moderne mand, og derfor har jeg også mere kvinde end nogen kvinde nogensinde haft ambition om at være. Desværre. Det er fordi, at manden, han er blevet passiv, blandt andet. Han er blevet mere kvinde end nogen kvinde nogensinde har haft ambitioner om at være. Han er på skideren. Vi skal initialisere mandens sind i ambition om at give ham en frisk start. Aha, men altså, hvad har du tænkt dig? Hvad skal manden gøre? Han vågner op med sin pik i hånden. Nu får han fandme ud af Europa verden. Nu vil han bygge de der 10.000 km høje tårne. Er det det, der er din drøm? Mennesket mister bare sig selv på halvvejs. Altså, kvinden favner manden, kvinden modtager manden, kvinden nusser manden, kvinden... Jo, men hvad er det for en kvinde, som du i dit inderste længes efter? En håndterbar feminitet, som ikke virker skræmmende. En indbydende kvindelighed, som er animerende, hvor jeg ikke bliver præsenteret for en moder jord, hvor jeg intet kan stille op, fordi at jeg bliver for lille. Her kan jeg føle mig fri på en måde. Ja, nu nærmer vi os vist essensen af dit problem. Hvad kunne du forestille dig at gøre ved det? Jeg vil for det første bruge lidt tid på at finde ud af, hvordan fungerer den fisse der. Altså, jeg har aldrig kunne finde ud af det der. Altså, jeg bliver hundeangst, jeg kan ikke. Ej, så får du hvad? Måske skal du bare finde noget andet at gå op i. Er der ikke noget med, at du er glad for musik? Vi er nået dertil, hvor den næste store seksuelle begivenhed i de små hjem, det bliver, at kvinden insisterer på, at nu er det mandens tur til at blive penetreret. Nå, jamen er det du længes efter? Nogle gange bliver jeg simpelthen nødt til at gøre det foran spejlet og afklæde mig. Jeg er også en numsmand. Kan du vente om bare et øjeblik? Tiden er gået. Vi ses i næste uge.